Hej, vil du gerne være min nye nabo? Vi har lige fået den her fantastiske nyhed til salg på Skivervej 104 ved Vester Hassing. Her får du 256 kvadratmeter bolig, gode udhus og en grund på over 5.000 kvadratmeter. Ja, derudover så er der højt til loftet og masser af dejlig natur. Og som en ekstra bonus har du fjorden som den nærmeste nabo.